Kid Productions. Forgær tilbage i skole. Collaboration with Dave G. Records. Endnu en kold decembernat. Jeg kigger på sit schema, for det er fastsat. Men det er fortid nu. Sket er sket, for Roar er blevet hans første prioritet. Så har du set Gert, for vi har let og let. Men øl har ført ham ud i aggressivitet. Åh, hvor du hen, Gert? Hvor du hen? Jeg er ikke Ben 10. Vil bare have min ven igen. Åh, hvor du hen, Gert? Hvor du hen? Spiser min Twister is. Gert, du min sparkis. Oh, oh, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. På Gert i skole lige nu. Oh, yeah. Facebook. Ja, okay. En sand historie om dreng, der hedder Gert. Giv mig 2 minutter, og du får den lært. En forstadsdreng fra Holte. Hans forældre er meget stolte. Jo, forestil dig en dreng, der kun får 12. Drikker sig fuld i alkohol. Skor piger, nej, kun vold, vold, vold. Vold, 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 det er Gert, ja. Men vi savner ham. Så god til at pisse på folk. Bogstaveligt talt, oh yeah. Men lad være med at pisse på mig. Lyt til et fløjtespil, oh yeah. Kom i skole, yeah. Oh, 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 oh yeah. Få gerne i skole lige nu. Jo, det er en meget alvorlig sag det her, så det betyder meget for os, at skal vi like, så vi kan få Gert tilbage. Altså Gert, hvor er du, mand?